Vi har spurgt, hvordan I holder romantikken ved lige i de her lidt særlige tider. Oh, vi havde en super aften sidste fredag derhjemme. Da jeg kom hjem fra arbejde, havde kæresten åbnet op for vin, som vi nød på terrassen i det gode vejr. Da det blev mørkt og køligt, tændte jeg op i vores bålplads i haven. Hvor vi sad ved åben ild på bløde skin og bare nød hinandens selskab med god musik og vin. Hvilket også endte med hed sex ved bålet. Og hele vejen ind i sengen. Hilsen det snigende uldtæppe. Vi har også en vidunderlig person med på telefonen. Gitte, er du med os? Ja, det er. Hej. Hej, Gitte. Hej, Gitte. Hvordan har du holdt romantikken ved lige i de her coronatider? Jeg vil sige, min er lidt noget mere lavpraktisk, faktisk. Og det er også jeg har ordnet min kærestes fødder for hård hud og ligtårne og neglesvamp, efter hans tid hos fodlægen var aflyst. Så det var fodbad og massage og fil og høvl og det hele. Ej, hvor er du god, altså. Det kan jeg godt lide. Det er jo sådan noget, der måske ikke er det mest romantiske, lige når man gør det, men bagefter, så kommer det jo en til gode, altså. Jamen, jeg vil også sige, at jeg følte mig faktisk helt enormt elsket. Han var så taknemmelig for sine bløde babyfødder bagefter. Tak for det. Det er vigtigt at være romantisk. Ja, det er så. Uanset om det hedder sex ved pejsen eller en grov fil. Det, man hører, er man selv. P3.